Jeg er i gang med min breeze bag fra Petit Knit, og jeg er nu nået dertil i opskriften, hvor jeg har strikket rundt, og nu skal dele mit arbejde i 2 stykker, som der skal strikkes frem og tilbage over. Jeg er lige sluttet med en omgang, hvor jeg har strikket alle masker ret, strikket hen til 2 masker før markøren, og flyttet markøren 2 masker tilbage, så den nu sidder her. Og det allerførste jeg skal, det er, at jeg skal lukke 15 masker af i ret. Det vil altså sige, at jeg strikker 2 ret, og så lukker jeg den første af her. Så nu har jeg lukket en af, 2, og jeg strikker bare maskerne ret, 3, og jeg fortsætter lige indtil jeg har lukket 15 af, og så har jeg nummer 15 maske lukket af her. Så skal jeg altså fortsætte i det her hulmønster, hvor at jeg tager den 3. maske og løfter ud over de 2 forreste her, strikker en ret, slår om og strikker 2 ret. Og det gentager jeg 16 gange. Og så har jeg faktisk gentaget 16 gange nu. Inden man går videre og lukker flere masker af, så det er altså en god idé at lige tælle sine masker, lige dobbelttjek, at man har det rigtige antal. Og så lukker jeg simpelthen bare 15 masker mere af her, og strikker hulmønster over de sidste masker, jeg så har tilbage på min omgang. Så har jeg strikket hulmønster over den sidste side, og altså tilbage her, hvor at min gamle omgangsstart ligger. I kan se, min markør sidder her, den tager jeg lige af, den skal jeg ikke bruge mere. Nu skal jeg til at strikke frem og tilbage over den side, jeg sidst har strikket over, altså her, hvor mit garn sidder. Så jeg starter lige med at strikke en pind over de masker på den her side, hvor jeg strikker alle masker frem. Så er jeg tilbage på retsiden her, efter at have strikket alle masker frem på vrangsiden. Nu skal vi altså i gang med 2 pinde, der skal gentages igennem vores arbejde, hvor at vi samtidig med at vi strikker hulmønster også laver nogle indtagninger. Og på retsiden, der gør vi det, at vi tager den første maske her løst af som en ret. Mit garn det ligger bagved, så går altså ind i masken, ligesom når man strikker ret, og løfter den løst af. Så strikker jeg en ret, og så tager jeg den her maske, jeg løftede løst af, og løfter ud over, ligesom når man lukker masker af. Sådan der. Så har vi altså en maske mindre på vores pind her. Så strikker jeg en ret mere, og så går jeg altså i gang med det her hulmønster, hvor jeg tager den 3. maske, løfter ud over de 2 forreste, strikker en ret, laver et omslag, og strikker 2 ret. Og det gør jeg altså indtil at jeg har 2 masker tilbage på omgangen, eller på min pind. Når vi har 2 masker tilbage på vores pind, så strikker vi altså de 2 masker ret sammen. Så jeg går altså ind i begge masker samtidig, og strikker dem ret sammen. Så nu har jeg altså lavet 2 indtagninger, og har altså 2 masker mindre i mit arbejde nu. Så vender jeg rundt til vrangsiden her, og på vrangsiden, der skal vi tage den første maske løst af som en vrang med garnet foran arbejdet. Så jeg tager bare lige min højre pind ind bag garnet her, går ind i masken, som hvis jeg skulle strikke vrang, altså fra højre mod venstre, og løfter den af. Så strikker jeg den næste maske vrang, og så tager jeg den løse maske, altså den her vi løftede af her, og løfter ud over den jeg lige har strikket. Sådan der. Og så strikker jeg alle masker vrang, indtil jeg har 2 masker tilbage på min pind. Og når jeg har 2 masker tilbage her på vrangsiden, så strikker jeg de sidste 2 masker vrang sammen, altså går ind i begge masker, og strikker dem vrang sammen. Så nu har jeg igen reduceret mit samlede maskeantal med 2 masker. Og det er altså de 2 pinde, vi gentager det antal gange, vi skal ifølge opskriften.
Når vi er færdige med at gentage de her 2 pinde, så skulle vi gerne alle sammen sidde tilbage med 25 masker på pinden. Nu skal vi have strikket et stykke glat strik, altså ret på retsiden og vrang på vrangsiden, og det skal vi gøre på en pind 3, som jeg har her. På den allerførste pind her fra retsiden af, der skal vi altså lige lave nogle indtagninger. Og det gør vi ved at strikke 3 masker ret. Og så tager vi den tredje maske, denne her, og løfter ud over de 2 forreste. Så strikker vi 3 masker ret. Og gentager med at løfte ud over og strikke 3 masker ret. Og de sidste 2 masker, jeg har tilbage her, dem strikker jeg bare ret. Så skulle jeg gerne være nede på 20 masker, der nu sidder her på min pind 3, hvor at jeg strikker glat strik frem og tilbage over de sidste 20 masker her, 4 cm, og så bukker det ned og syr det pænt fast her på vrangsiden, og så gør jeg præcis det samme på den anden halvdel masker, jeg har siddende her, laver indtagninger og laver det her ombuk af glat strik til sidst.